Hej alle sammen. Det er min første video i hele verden, så fordi at vi har tænkt os, mig og mine venner og en masse andre, og lave en video, og så er det vi vil lave en video, og så vil vi lægge den på YouTube, og så har I lov til at se den. Og en ting mere, det er at I får jeg har også mine venner med i nogle af videoerne. Jeg kan ikke sige alle. Det bliver i hvert fald. Jeg ved ikke, grafikken bliver ikke det bedste, jeg har i hele verden. Det bliver ligesom når lidt senere, at grafikken bliver meget bedre og sådan. Wow, grafikken er meget god. Og det kan det ikke, det har den her grafik bare ikke. Hvis den lagger, så sletter den her video. Og hvis der er fejl, så sletter jeg den også. Så det er rent business. Så jeg har tænkt den første gang at lave en video, som der I vil få at se, og så vil I finde ud af, hvorfor jeg laver de her videoer. Fordi det er sjovt? Nej, jo det er det. Så vi ses i nogle andre videoer. Goodbye.